Jeg startede og kalder det Vejle Storsække Service. Men det var lidt svært, fordi folk vidste jo ikke rigtigt, hvad der var. Men på et tidspunkt ligger jeg og kører i et af vores villakvarterer derude, og jeg oplever nogle gange, at jeg hører nogle børn råbe til deres mor, nu kommer sandmanden. Og det tænkte jeg, det var smart det her, ikke også? Sandmanden, det er jo helt oplagt. Han er god til at levere sand. Så enkelt var det bare. Vi startede ind i Vejle for 20 år siden. Jeg har set de her sække der på havnen inde i Vejle komme fra Norge og Sverige med skib ind. Og de her sække, de blev løftet fra det her skib og ind på kajen. Og det fortalte mig jo noget om, det også var noget, der var stærkt, og du kunne holde. Og kunne se, der var en fin connect imellem, og skulle bruge en lille smule sand eller sten. Og så få det leveret til en billig penge. Og så var det en sådan set født. På det tidspunkt, da jeg startede her, der ligger der jo 2-3 vognmænd måske, og servicerer de kunder med 1 meter sand, eller 1 meter barkflis, eller hvad de nu måtte skulle bruge. Og jeg ser jo fidusen ved, at jeg kan tage de her 10 sække på én bil og købe i Bredballe og levere 10 steder på én gang. Det vil sige, at logistikken var fænomenal. Jeg havde også en fordel, jeg kunne pludselig kombinere læsene. Man kunne få strandsand, man kunne få barkflis, og man kunne få muld i samme håndvending. Det kunne vi jo ikke tidligere, hvor vi bare kom med lastbilen og tippede det her ud på vejen. Der ville jo blive bare en stor roderi. Nu fik dem lige pludselig leveret i en sæk, ovenikøbet ind over hægten med en kran, ikke? Også, så man havde til at stå inde ved sig selv. Man kan også sige, at i stedet for at have sandet liggende ude på vejen, hvor man risikerer et eller andet uheld, ikke? Også, der kommer en eller anden barn på cykel og skal slå et slag ud, fordi det her ligger og flyer der. Jamen nu står lige pludselig inde ved dig selv, du har din samvittighed i orden. Det er helt klart en god fordel. Og på et tidspunkt, så kunne vi jo godt se sådan noget som flis og barkflis og sådan nogle ting der. Det var også produkter, som folk gerne ville have. Det grej, som vi brugte at fylde sækkene med, det var så ikke særlig smart til det, men der fandt vi så en løsning på. Og da vi først havde det problem løst, jamen så havde vi sådan set en succes med det produkt der også. På det tidspunkt, der var det primært bark, som vi solgte. Det lyse træflis var folk ikke så interesseret i, men bark, det ville man gerne have. Og det gjorde den ene gang efter den anden, når jeg kom ud på savværkerne og ville hente noget bark, så kunne jeg ikke få noget. Jeg kunne få træflis, kan jeg huske. Det var der masser af, og det var rent faktisk sådan, at træflis det var billigere end barkflis, selvom at træflisen rent faktisk er et dyre produkt, fordi det er kernen i stammen, vi har fat i. Men på grund af efterspørgselen af barken, ja, så var den sådan set alligevel højere. Så da jeg starter ideen op her, eller tænker ideen, der er det et billigere produkt, som gør, at jeg også tænker, at det her det kan måske godt hænge sammen økonomisk. Fordi jeg tænker, at det her det skal vi da bare med indfarve. Og det gør jeg så. Jeg giver mig til at arbejde på at finde ud af, hvor finder man et produkt, der kan det. Jeg finder et amerikansk firma, som har designet et produkt, som er designet beregnet til det. Så tænker man, hvad er der af udfordringer der? Kan det være et problem? Hvad tænker folk, når man pludselig kommer med sådan noget her? Og jeg kan huske egentlig de første reaktioner, da jeg havde en kunde, der ringede og sagde, at jeg gerne ville bare sige, at jeg har ikke noget, men du kan få noget koldertræflis. Koldertræflis, hvad er det, siger han så? Jamen, det er et produkt, som vi har indfarvet. Ikke også? Og du kan få det i nøjagtigt den farve, du vil have næsten. Jeg har en mørkebrun, som ligner barken, som du er vant til. Den kalder vi bare mahoni nu, fordi vi rent faktisk synes, den er flottere. Han vil ikke have sådan noget kunstigt noget, kan jeg huske, han siger til mig. Hvortil jeg så svarer, ved du hvad, det eneste, der ikke er kunstigt i din have, du, det er mælkebøtterne, hvis du tænker dig lidt om. Og det spekulerer han lige lynhurtigt over. Han hurtigt tænker ham her. Og så siger han, ved du hvad, det har du sådan set ret i, det prøver vi det her. Og med hensyn til sikkerhed og tryghed, så er produktet godkendt efter alle kunstens regler. Men det er i bund og grund jordfarver, som alle kender til, okker, som er designet til at anvende til flis på jorden. Nu kan man se, når jeg tager sådan en håndfuld her, så kan man jo godt se på produktet, at nogle steder, der kan man godt se sådan lidt træ nede bagved, som det oprindeligt har sat ud. Det er ikke fordi, vi ikke kan indfarve det fuldstændigt. Det er helt bevidst. Hvis det var sådan, vi gav det fuld farve, så er det lige en rød teglsten. Det er ikke, det duer ikke. Når man ser det ligger her og lagt ud, så ser det rent faktisk naturligt ud, ikke også? Så det er helt bevidst. Farverne individuelt kan man sige, det er jo kommet op til hver enkelt, men det handler jo dybest set om, hvordan ser min ejendom ud, hvordan ser mit hus ud. Tag de senere år, hvor det har været hvidt og kubistiske hus, der har vi set mange, der har valgt den sorte mose, ikke også? Og det ser hammer godt ud, når man kommer ud stilrent, ikke også? Og mahonien, den røde brune der, jamen det handler om, den ligner måske barken, ikke også? Og i det hele taget ser rigtig naturligt ud. Man ser faktisk også en del, der bruger det nu som gangstiger, og man ser det anvendt i forbindelse med højbæge, som er blevet utroligt populære. Der er det jo en fin kontrast, hvis man har den røde til at lægge derop og har nogle sorte kasser, man går ind imellem og sådan noget. Ser hammer godt ud. Inde i drivhusene har jeg også set det brugt sådan. Det er jo egentlig bare folks fantasi, der sætter en begrænsning for,
hvor man bor det henne. Når man nu snakker om, hvor stor effekt af kolde træflis den kan være, så kan vi jo bare tage det her B. Her er tidlig i marts morgen. Det er røvkedeligt at kigge på. Der ligger noget flis, jeg ved ikke. Det er naturflis. Nu prøver vi lige at trylle lidt her. Vi tager lidt kolde træflis. Jeg har taget ryghjelm, bare for at vise, hvor meget det gør. Og sådan, nu er kæle blevet pludselig blevet spændende at se på. Du bestiller alt, hvad du skal bruge ude i din have. Vi har alle forskellige jordarter og jordtyper. Vi får nogle af dem blandet ude i byen, og nu er det, kan vi blande selv. Vi har granitskaver, vi har det største sortiment i hele kongeriget Danmark, kan jeg godt sige. Så har vi tre størrelser i dag. Vi har en 1, 2 og 3 kubikmeter sæk. Og med en 1 kubikmeter sæk, der dækker man typisk 20-25 kvadratmeter. Alt efter. Er det 5 cm, så er det sådan set bare divideret op i 100, så er det 20 kvadratmeter. Nøjes man med 4, så er det 25 kvadratmeter, man har. Og så er det egentlig bare at gange op i forhold til, hvilken sæk man vælger. Og er det den store, så har man til 60 kvadratmeter i sådan en sæk.